Godt, vi skal nu til at snakke lidt om robotbevægelser. Og en robot, den har to primære bevægelser. Så hvis vi går ind under Program Editoren, går ned under Add Instructions, så de to primære, det er dem, der hedder Move J, og dem, der hedder Move L. Den, der hedder Move J, det står for Move Joint, og det er, at når du har en Move Joint, så bestemmer robotten selv, hvordan den bevæger sig fra en position til en anden. Det vil sige herude, at når vi skal bevæge sig heroverfra og herover til, jamen så bestemmer den selv, hvordan den kommer derfra og derover til. Så det er en meget brugt bevægelse. Det er typisk buede bevægelser, fordi at alle de her led her, de ligesom bevæger sig sådan lidt uafhængigt af hinanden og med forskellige hastigheder. Så derfor så er det altid lidt sådan en bølget, buet bevægelse, når det er en move joint. Men det er ligesom, at så må robotten selv bestemme, hvordan den kommer fra det ene punkt til det andet. Og den bevægelse må du så ikke bruge, når du er tæt på andre fysiske objekter. Fordi i kraft af, at den bevæger sig i de her buede linjer, så vil den så kollidere med selve de objekter, som den vil prøve at bevæge sig ind i. Men til gengæld så skal du bruge en move joint, når den skal lave store bevægelser, fordi hvis du har en robot her, og robotten den ligesom skal fra den ene side om på den anden side, så vil den under normale omstændigheder, så vil den ligesom kollidere med sig selv. Så det vil sige, hvis den skal hele vejen heromfra, og hele vejen herom til, så skal den ligesom selv finde ud af, hvordan den kommer rundt om sig selv. Så det er derfor, så skal du bruge move joint i store bevægelser. Og den helt store, det er jo det der med, at robotten ikke må kollidere med sig selv, når den ligesom bevæger mellem to punkter. Fordi ellers så hovedet her, det kunne finde på at kollidere med det her inde i midten. Så er der Move L. Og Move L her, det står for Move Linear. Og det er, når robotten den skal bevæge sig fuldstændig lineært. Det vil sige, at hvis robotten den skulle bevæge sig, lad os sige, langs den grønne linje her, at så skulle det være en Move L, fordi at alle ledene skal ligesom arbejde sammen for, at det bliver en fuldstændig lige linje. Det er noget sværere rent matematisk at lave sådan en lille linje, fordi at ledene skal kontrolleres meget mere nøjagtigt, hvilket gør, at det er også meget lettere for robotten at gå i fejl. Fordi hvis du laver en lille linje, så kan robotten komme til at køre hurtigere end ledene, de ligesom understøtter, og så kommer der en hel stribe af fejlmeddelelser, også noget vi kommer ind på senere. De fejlmeddelelser, man typisk ser, der hvis du har en dansk udgave, så er det der hedder tæt på særhed, og den engelske udgave, der er det, der hedder close to singularity. Men det er sådan en rent matematisk ting, og vi kommer også ind på, hvordan I håndterer, hvis de her fejlmeddelelser de opstår. Men som sagt, at Move L, den skal du ligesom kun bruge, når du har brug for en lige linje, fordi den er noget mere sart end vores Move Joint. Move Joint, så skal robotten nok finde ud af, hvordan den skal bevæge sig. Og på vores pendant, der kan vi så se, at vores Move L og Move J har ligesom en stribe af parametre. Det er informationer, som de ligesom skal bruge til at vide, hvordan robotten skal bevæge sig. Det første punkt her, det er, hvor hvilket punkt robotten skal bevæge sig til. Så vi laver ligesom et punkt her, der hedder P10, så det er så det punkt, som robotten den skal bevæge sig til. Derefter så V'et her, det står for velocity eller hastighed, som er ligesom hvor hurtigt skal den bevæge sig, og det er så 200 mm i sekundet. Altså det som det her 200 det betyder, og det er en fin hastighed. Så er der den her parameter, der hedder Z, som er hvor skarpe bevægelser den skal lave imellem. Altså hvis den har to bevægelser, så hvor skarp skal hjørnet være, eller må det godt være en blød bevægelse, når den ligesom bevæger sig rundt. Jo mindre Z er, altså hvis Z er 0, så er det ligesom en meget skarp bevægelse, og jo større Z er, jo mere blød er bevægelsen. Så at når Z er 0, så er det en meget skarp bevægelse, og bare Z er 100, så er det en meget blød bevægelse. Og så til sidst, der er den, der hedder tool 0. Det er så ligesom, hvilket værktøj vi har påsat. Og når vi ikke lige har noget endnu, jamen, så er det bare tool 0, som det hedder. Så når man siger OK til det, så har vi ligesom her striben heroppe af parametre, som den her skal have. Og Move L og Move J, de skal have de samme parametre.